Velkommen til NJ Sales, hvor vi sælger kvalitetsfyrværkeri, og i dag der kører vi en tegnekonkurrence til de små børn, hvor de kan vinde nogle stjernekaster, en hel kasse knaldperler med 2.500 stykker i, nogle crack buckets og nogle bengalske fakler. Og så går vi videre til de voksne. Der har vi en hel masse kvalitetsfyrværkeri med forskellige farver og rigtig flotte effekter. Og vi har blandt andet sådan en lækker stor bandit hernede til 1200 i jubilæumspris. Man sparer 1000 kroner. Og vi har rigtig mange andre ting. Store batterier, raketter, og så har vi nogle batterisortimenter. Vi har et her til 1200, hvor du også sparer 1000 kroner. Det er jo en jubilæumspris. Så har vi en anden en med 4 batterier i. Den koster 500 kroner. Det er også en pris. Og så har vi en masse ekstra junior-ting her og nogle teenage-sortimenter. Og til allersidst, så hvis man køber for 500, så får vi et Big Bang pumperør med. Køber vi for 1000 kroner, så får man et glas Fallas-batteri med, som er helt nede i enden derhen. Og køber man for 2000, så får man et valgfrit batteri til 499. Kom ned og kig og støt os. Og vi kan altid lave et rigtig godt tilbud der.